Hej alle sammen. Her er det, at I har et billede af en fil, som vi gerne vil have genskabt i 3D. Det er nu muligt i den nyeste version af Space Slam 2017 Service Pack 2, som netop er blevet frigivet. Hvis jeg vælger et billede her i mit billedbibliotek og hiver ind på mit plan, så kan jeg vælge efterfølgende at skalere det ved at trække i hjørnerne. Vil jeg gerne styre skalaen, sådan så X og Y bevæger sig ind, så låser jeg min Aspect Radio herovre i siden med tryk BS. Og så vil X og Y blive skaleret ens. Så får jeg en ny funktion heroppe under Insert-funktionen, der hedder Vectorize Image. Den klikker jeg på, og I vil nu se, at I får et preview her af røde linjer rundt omkring, når jeg vælger billedet. Og det preview, det kan jeg skalere, hvor meget den skal tage med, ved at trække her i min skyde, og I kan se, nu får jeg alt med. Hvis jeg trækker længere ned, så får I mindre med. På samme måde kan jeg glatte kurven ud ved at trække i skyderen nedenunder. Det er simpelthen et spørgsmål om, hvor mange kurver jeg vil have med. Når jeg klikker på OK heroppe, så får jeg mine kurver lagt ud i en folder, og der er frygtelig mange herinde. Så jeg skjuler lige billedet øjeblik, går tilbage til min design tab, trykker på Select, og så er jeg sådan set klar til at genbruge det her. Teksten hernede, den boksvælger jeg bare og trykker på Delete, og så boksvælger jeg mit emne heroppe, trykker på Fill, og I kan se, at det bliver til en fin overflade. Nu kan jeg sige pull, tage fat i fladen og give den tykkelse, som den skal have, for eksempel 5 mm. Herefter er jeg klar til at sætte den til en 3D-printer, eller til en laserskærer, eller vandskærer, eller hvad nu jeg skal bruge den til, eller sætte den ind i en anden 3D-model. Jeg håber, I synes, det er lige så interessant som mig. Jeg synes, det er en fantastisk nyhed, fordi at det gør det så simpelt at genbruge selv et billede, f.eks. til reverse engineering. Har I lyst til at vide mere, så velkommen til at kontakte os på 70 20 35 72. Vi giver gerne en prøveversion, så I kan teste det selv. Tak fordi I så med, og have en fortsat god dag.